Hej alle sammen og velkommen tilbage til The Buffet, hvor vi i dag har et virkelig, virkelig fedt besøg af en dansk hitmager, som med sin ærlige tekster og rå charme har sat præg på den danske musikscene i over 10 år. Med tracks som Nede med det, Slem igen og sit nye hit, Love Song. Byd velkommen til Black. Velkommen til Black! Tak for introduktionen, det ved godt. Det er jo rigtigt nok. Hitmager, det der med at skabe hits, det er i hvert fald noget, som vi kender dig for, og forhåbentlig kommer til at kende dig for i lang tid endnu, because you're back. Inshallah. Inshallah, og det er vi i hvert fald personligt super interesseret i, og glade for, at du er. Jeg er glad for at være tilbage. Er det godt at være tilbage? Ja, jeg er glad for at være tilbage. Er du glad for at være tilbage? Skal jeg snakke højere? Ja. Du er glad for at være tilbage? Det er jeg. Det har været en lang pause af 1000 årsager, føler jeg. Men nogle gange så skal man bare lige disconnect for at reconnect. Mm-hmm. Og det der med at force noget alt for meget, fordi at folk de har måske forventninger til en, det kan godt, så går det nogle gange ud på sådan en lille skråplan, hvor man ikke helt har sig selv med. Og der tror jeg bare, at livet gjorde bare, jeg skulle lige kigge lidt indad, i stedet for at kigge på, hvad alle andre forventer. Okay, det synes jeg jo er enormt spændende, fordi musikbranchen, tror jeg, er en af de mest farverige brancher, vi har in the world, altså underholdningsbranchen i det hele taget. Men fordi at nu er jeg selv en lille bitte smule i branchen, og jeg ved, der sker mange ting bag om scenerne. Og jeg tror, grunden til, at vi også har inviteret dig i dag, er fordi du nemlig er sådan en type, der bag om scenerne har gjort kæmpe store ting, som ingen ved om. Og vi vil rigtig gerne fremhæve det. Altså, jeg har arbejdet med rigtig mange artister. Mange ting er blevet til noget, andre ting er ikke rigtig blevet til noget, og nu brugte du et rigtig pænt ord som farverig branche. Der havde jeg nok haft et lidt andet ordvalg, men nu prøver vi at holde det meget sobert, ikke? Så det er det igen, du ved, nogle gange så bruger man rigtig meget tid, rigtig meget energi, og giver så meget af sig selv på at sidde og arbejde på projekter, som aldrig ser dagens lys. Ja. Og det er en af de eneste brancher, hvor du starter et projekt, og nærmest færdiggør et projekt, og du har ingen idé om det bliver købt eller solgt, det her projekt. Og så kan du sidde efter et halvt år, og så er der ikke sket noget som helst. Ja. Og så har du stadigvæk puttet en masse tid og energi, og du ved, jeg er ikke bare typen, som du hyrer til at skrive en sang, fordi at jeg har altid sagt det der med, at jeg føler, at jeg er så kreativt anlagt, at hvis jeg bliver inviteret ind i et rum, og undskyld mit franske, men så kan jeg ikke holde kæft. Ja. Så hvis der er et eller andet, hvor jeg føler, at jeg kan tweake lidt, eller prøve at gøre sådan her, eller sådan her, så giver jeg min mening til kende, og det har båret frugt, og det har andre gange, ikke virket. Ja. Men jeg føler altid, at jeg har haft noget at bringe til bordet, og jeg har da i hvert fald været med til at isøsætte nogle store karrierer. Jeg prøver ikke at kigge for meget bagud, men folk, der kender lidt til mig, de ved godt, hvad jeg har været en del af. For eksempel en som Jamilian, det er jo et kæmpe navn. Fra at være 14 år gammel, fra jeg møder ham til at være en af de største superstjerner i Danmark. Igen at sidde og name drop, du ved. Jeg ved, jeg har lavet så mange projekter med så mange folk, og det er igen ikke altid, at det har set dagens lys. Men så kan man sidde og være bagklog bagefter og tænke, når folk de udgiver rent faktisk, at man tænker sådan, vi har lavet federe sang end det der. Ja. Men igen, bureaukratiet, politikken gør nogle gange, at de får ikke lov til at se dagens lys. Ja. Og mit navn resonerer nogle gange meget positivt i lytternes ører, og kan også godt nogle gange hos labels ører resonere ikke så godt. Fordi at, som jeg siger, jeg tiger ikke stille. Jeg giver min mening til kende, og jeg følger det altid til dørs, det jeg mener. Der er sagt, at i den her branche, der er det nogle gange lettere for folk bare at nikke og sige, helt sikkert. Og det har jeg aldrig rigtig været så god til. Så hvis tingene ikke rigtig falder inden for min rækkevidde, så kommer jeg til at sige det, og det er ikke alle, der er ligeglade for at høre sandhed. Nej. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så en af grundene til, at vi laver det her show, er for at snakke om nogle af de ting, som forbliver lidt et tabu
fordi det ikke er pænt at sige, eller det måske, ja, det ved jeg ikke, politisk ikke helt korrekt at sige, fordi at man gerne vil beskytte et eller andet, eller beskytte sig selv for ikke at blive upopulær. Men for mig handler det ikke om det. Jeg synes egentlig, at der, hvor man skaber den største forandring i noget, det er, når man begynder at italesætte tingene som en form for konstruktiv kritik og sige, okay, hvor længe kan vi blive hængende i de her kasser, som har gjort, at alt kunst i dag, alt kommerciel kunst, meget af det desværre, bare er gået hen og blevet et produkt. Det er lidt ligesom et supermarked, ikke? Du ved, når du er en meget streamende artist eller et trendy produkt, så ender du på en hylde i øjenhøjde. Når du ikke leverer det længere, så ender du ellers på nederste eller øverste hylde, hvor folk ikke rigtig kan se dig. Ja. Indtil at du har en ny steam af, om det er followers, om det er et eller andet challenge, som der virker, om det er en trend, om det er en sang, om det er dit eller dat, så kan du begynde at ryge ned på hylden igen. Men problemet ved den her branche, sådan som jeg ser det, det er, at der er folk, som der giver liv og sjæl, unge som ældre, som der virkelig, du ved, går op i det her med alt de har, og nogle gange er væk fra familier i timevis, ugevis, fordi de tror så meget på, at de kan gøre noget, som der ændrer noget for folket. Ned med det er et glimrende eksempel på, at det var rent faktisk en sang, som jeg slet ikke ville have noget med at gøre. Jeg skubbede den væk fra mig selv i 6 år, fordi jeg tænkte sådan, jeg vil bare ikke være klassens klovn. Ja. Men hver gang vi spillede demoen, den første demo for folk, så kunne jeg jo se, at det resonerede med dem. Ja. Det var noget, som de kunne forholde sig til, og de bed lynhurtigt mærke i, at ret nem melodi det der. Ja. Med det, ned. Ja, okay. Så du ved, det kom hurtigt under huden på folk. Ja. Hvorimod, at det er slet ikke det produkt, som jeg ser, er det nummer, som jeg er mest stolt af. Jeg har skrevet ting, som der er, føler jeg i hvert fald, er 1000 gange dybere end det nummer. Og det er oftest de numre, som der ikke resonerer lige så meget med den almene lytter. Ja. Og det er typisk heller ikke det produkt, som labels de gerne vil have ud. Nej. Og eftermiddag med det var det også, hver gang jeg kom til et label, og jeg viste dem nogle af de her ting, som jeg rigtig gerne vil ud med, så var det sådan, ja, det er lidt langt fra det. Så siger man, isn't that the whole fucking point? Ja. Du ved, det er det, jeg gerne vil væk fra. Ja. Det er en grund til, at jeg lod det ligge så lang tid, fordi at jeg vil gerne bidrage med noget andet, end at bare være ham den sjove, der lige pludselig siger et eller andet fuldstændig skørt. Ja. Så hellere sige noget, som der, du ved, kommer til at vare ved, og det ved jeg, det kommer ned med det til. Ja. Jeg streamer stadigvæk. Det gør det. Vanvittigt. 100. Men det var bare ikke sådan, jeg så mig selv fra the get-go. Og det er stadigvæk ikke sådan, jeg ser mig selv. Nej. At jo, jeg kan godt lave den slags musik. Jeg har også lavet Nede med det par 2. Ja. Men den kommer aldrig ud. Okay. Den kommer aldrig ud. Hvis på et eller andet tidspunkt, at jeg finder en eller anden måde, du ved, at lave en eller anden platform eller sådan noget, så kan det være, at folk de kan tabe ind, og så kan de få den eksklusivt, du ved ikke, men på det der med live eller sådan noget. Ja, du ved, eller jeg hører så mange ord, som jeg ikke engang forstår, Patreon og Twitch og wow. Ja. Jeg kender ikke de der platforme, men jeg ved, at noget af det, som jeg synes, der var fedest at se ved med det var, hvordan den connectede med folk. Og det var uden hjælp fra pladeselskabet. Fordi der blev ikke brugt penge fra pladeselskabets side. Nej. Overhovedet. Tværtimod, så sad jeg nærmest og skulle diskutere med dem omkring, om jeg skulle gå hjem og skrive den om. Hvad var det, du skulle skrive om? Sangen. Altså Mette-delen? Bare generelt, du ved, jeg sad og snakkede med direktøren for Sony, og han var sådan, jeg tror måske godt, du kunne ændre lidt i den. Så ja, jeg tror måske godt lige, du kunne høre den over weekenden, og så vende tilbage til den. Ja. Og ja, 4 dage efter den blev udgivet, var den nummer 1. 10 dage efter var den gået guld. Det er altså 4,5 millioner streams på 10 dage. Det er ret godt gået. Hvad ville de, at du skulle ændre med det til Gitte i stedet? Eller det har jeg også tænkt. Giv det til mig. Men jo, altså det er en sjov branche, på godt og ondt. Jeg elsker at være en del af den, og på andre tidspunkter så hader jeg den. Ja. Fordi du møder så mange mennesker, som der snakker dig efter munden, som der siger en masse ting, som der lover dig guld og grønne skove, indtil det ikke går, som det skal gå. Ja, jeg forstår. Og så vender de en ryggen, fordi så er der noget nyt, der er hottere, og det kan jeg godt forstå. It's a business. Ja. Så det, der sælger bedst, er det, man har lyst til at være omkring. Ja. Men det er bare ikke sådan, jeg ser på den her branche, fordi der er så mange unge, dygtige talenter derude, ikke? Ja. Som der vil give liv og sjæl for at bare have det der
stamp af, at der er et major label på, og de tror, at then I made it. Så jamen, hvad når du har lavet en sang, 2 sange, som måske ikke har fungeret, fordi du har valgt at bruge dit budget på en video frem for marketing, og du er ikke blevet guidet til det, og du er måske ung og i start 20'erne. Ja. Jamen hvad så? Ja. Så har du ikke recoupet det, som der er lagt ud, og hvad gør de så? Ja. Så enten holder de dig hen, eller så kigger de dig. Ja. De holder dig hen for det meste. Ja, og jeg kender flere situationer, hvor de enten har holdt dem hen, eller at de er blevet kigget efter 2 singles. Og så står du som 20-årig fuldstændig forvirret og tænker, har jeg lige brændt min chance? Ja. Det er faktisk et term, der begynder, cirkulere mere og mere på de sociale medier. Det der at blive shelfet, ikke? Altså det er sat på en hylde hos et pladeselskab, og det er bare fordi, du dur ikke, eller så du ved... Som tallene viser jo, at du kan ikke finde ud af det her. Aha. Tallene viser, men altså, så synes jeg, når det er, at man som artist skal bringe det hele, du skal selv finde de rigtige producers, og du skal selv kunne skrive din sang, du skal selv kunne det ene og det andet, men mindre du faktisk bare har den X-faktor, og de vil kaste alt det der i dig, så skal den X-faktor også bare være sindssygt. Ja, 100. Og hvis ikke den er det, så er det virkelig sådan, det jeg har oplevet med artister, der er blevet signet. Du skal kunne basically everything, være en 360-agtig artist. Også, du skal være god til social media, fordi de lægger ikke særlig mange penge i det, medmindre det allerede er store artister, for der er en pulje at tage fra, som du kan blive ved med at fodre, men det er jo ikke en investering så. Slet ikke. Investering i kunstnernes kunst handler jo om, at du viser den 20-årige knægt. Jeg tror på dig, også om 10 år fra nu, og vi giver dig de midler, der skal til for at fremhæve den, du er. Og det havde været smukt, hvis det var sådan, det hang sammen, ikke? Ja, men jeg føler lidt, det var sådan, label startede, fordi de troede på noget. Men der kunne de også lave et rollout, der hed, nu bruger vi $300.000-400.000, og så går vi ud og får alle de fedeste markedskampagner, og så går vi ud og sørger for, at det er uundgåeligt at blive set der. Og så skal du nok få et hit. Og jeg lover dig for, i dag, der kan du også gøre det samme. Hvis du har 500.000 til 1 million at rulle ud for på en single, så skal du nok ryge i top 10. Ja, det garanterer jeg dig for. Ja. Selvfølgelig, det er uundgåeligt ikke at ryge i top 10, hvis du gør det på den måde. Ja. Men hvis du ikke har alt det her backing, og du er en ung artist, som der får måske et budget, der hedder 30-50.000 per single. Ja. Okay, hvad vil alle unge mennesker gerne have? De har siddet og set musikvideoer. Det vil jeg også gerne. Jeg vil gerne se sådan der ud, du ved. Så det er jo det, som de tænker. Hvis folk de bare kan få lov til at se mig på den her måde, så må det automatisk blive et hit. Men det er bare ikke sådan, det hænger sammen længere, fordi YouTube er ikke længere for musikvideoer. Nej. YouTube er for, at man skal falde og slå sig, eller man skal have en kat, eller en baby, som der spiser citroner, eller du ved, de her ting, som der skaber en følelse, men en musikvideo skaber ikke lige så ofte en følelse, som det gjorde engang. Når du så unge Britney Spears, så fik du et sygt forhold til det der, for du tænker, er hun en god pige, eller er hun ikke en god pige? Er hun ældre, er hun yngre? Du havde så meget at forholde dig til, hvor nu til dags, der alt er lavet. Det er meget svært at finde på en ny ting, som alle falder for. Og label sidder ikke og guider dig til, at det er en god idé, eller det er en dårlig idé. For det har jeg hørt fra rigtig mange unge artister. Og det skal ikke være sådan, så jeg sidder og lyder som om, at jeg er en kæmpe modstander af labels. De kan godt finde ud af at gøre det nogle gange, men er du ung artist, og du kommer ind hos en label, så vil de næsten altid sige til dig, lav en TikTok om dagen. Ja, lige præcis. Gør det, som alle de andre gør, du ved. Lad os køre igennem den samme skabelon, som alle andre gør. Ja. Okay, jamen, så synes jeg ikke, du får et personligt forhold med artisten. Og det føler jeg altid har været min styrke, at tager jeg en session med en, så den første halve til hele timen, bruger jeg ikke på at lave musik. Nej. Det bruger jeg på at lære dig at kende. Ja. Hvorfor vil du gerne lave musik? Hvad har du at bidrage med? Hvad er din historie? Hvordan kan vi portrættere dig, sådan så at du kommer til at udstråle alt det, som folk de føler, de har manglet? Og det føler jeg ikke rigtigt, at du ved, nu til dags, folk de bliver signet på, bare de ser godt ud. Ja. Kan ikke noget. Ja. Det har jeg også arbejdet med. Ja. Du har ikke én tone i livet, alt er autotune. Og det er det, du ved. Men så har de måske noget andet, så har de måske noget charme, og så er det mit job ligesom at gå ind og sige, ved du hvad, det kan godt være, at du ikke synger rent. Ja. Det kan godt være, at du ikke tænker i rim. Det kan godt være, at du ikke har den her kreative forståelse, som nogle andre har, men i det mindste, så kan jeg få det til at se godt ud. Så skal jeg nok give dig alt det andet. Og det har jeg også gjort til hits. Ikke for at nævne nogen navne, men igen, du ved, der kommer folk ind i den her branche, der er meget unge, der ikke ved, hvad de vil. Ja.
Ja. Jeg er helt med. Lad det blive der. Men ja, altså, jeg elsker at lave musik. Jeg elsker at bidrage. Jeg elsker at komme med råd og vejlede så meget, som jeg overhovedet kan. Jeg elsker at give ud af mine talenter, eller hvad man skal kalde det, og se, at den her branche, der er plads til så mange, hvis der ikke sidder nogen gatekeepers, og sørge for, at der ikke er plads til alle. Det var a keyword, gatekeeping. Det er nemlig en af de ting, jeg føler, der bliver gjort rigtig, rigtig meget. Både på det ene og på det andet. Altså, det at du holder på folk og deres talent, og de venter nogle gange 2 år på, at de kan komme ind i et studie, fordi at det bliver hypet så meget, så bliver det ikke til noget til sidst. Jeg har hørt så mange historier. Og igen, jeg er heller ikke imod labels, men jeg er ret træt af den behandling, vores unge artister får, 100. fordi det er os, som hører musikken, det er os, der sætter pris på den. Og hvis det er, at man begynder at synes, at det er meget federe at bare følge independent artists, altså og støtte dem, så lige pludselig, når det ligesom bliver en ting, som jeg føler, at det begynder at blive, at vi støtter meget mere dem, som er self-made, fordi vi ved, at de bliver ikke behandlet særlig godt. Og der er flere og flere artister, der taler om det nu, ikke? For eksempel James Blake, han har sagt det præcis som det er, og ja, jeg ved ikke, om jeg kan lægge det ud på samme måde, men i hvert fald ikke holde skjult på noget, og sagt, nu går jeg totalt selvstændig, og så er der kun et led der mellem mig og publikum. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt, det du siger, og jeg synes også, det er vigtigt at tale om, fordi at et eller andet sted håber man lidt på, at alle kan lære noget af det. At de unge får et godt råd med på vejen. Lad være med at sælge dig selv for whatever comes your way. Vær lidt kritisk, men selvfølgelig det der med, at man ikke helt ved, hvem man er, når man er så ung. 100. Et kæmpestort ansvar at have som et label eller som management, at hjælpe med at bygge den persons brand op. Hvis du forstår, hvad Ja, jeg forstår 100. Hvis jeg kan give et godt råd til alle unge artister derude, ikke? Lad være med at sætte jer selv i gæld, som det første. Og når I så bliver gamle nok til at gå ud og kunne tage et lån i banken, så tag et lån i banken. Og så hyr de mennesker, som du gerne vil have, der skal gøre noget for dig. Ja. For lægger du penge i folks lomme, så kommer de til at arbejde dobbelt så hårdt, som hvis du ikke lægger nogen penge i deres lomme. Og that's just the business of it. Og jeg lover dig for, det er meget billigere, end der sidder en mastodont, der tager 50% og kører dig gennem nøjagtig samme maskine som alle de andre. Ja. Indtil du er AAA-artist. Ja. Så kan du begynde at lege med dem og sige, nej, det er ikke sådan, vi leger. Ja. Men indtil da, der får du samme behandling som alle de andre. Ja. Det er også rigtig nok. Helt klart. Så tro mig, det er nemmere at gå ud og betale 10.000 kroner til en, som der laver de næste 50 videoer for dig. End du skal give 18% i administrationsgebyr til et label, du ved, og man sidder og tænker sådan, han var med mig ude, jeg kunne have gjort det selv. Altså, sådan, hvad er det, jeg sidder og betaler så mange penge for? Ja. Så igen, du ved, der er gode ting ved labels, der er knap så gode ting ved labels. Det er også rigtig hårdt at være independent. Ja. Nu har jeg selv lige rullet en sang ud, og jeg var tovholder på det hele. Og det er hårdt at have alle kasketter på en gang. Så jeg kan godt forstå, hvorfor nogle af artisterne ikke gider at gå independent, selvom det kunne de sanges. Og de vil tjene mange flere penge. Ja, mange flere penge. Mange flere penge på streaming. Der er også en luksus i at sige, ved du hvad, nu har jeg leveret produktet, så klarer I resten. Ja. Og hvis man har det fint med det, så gør det på den måde. Jeg tror bare, jeg har fundet ud af, at når man har siddet og fulgt med fra sidelinjen og set, hvad er det egentlig, de gør, så bliver man sådan lidt skuffet over, at du ved, sådan, tager I 50% for det der. Okay, hvis jeg havde super good credit, så havde jeg da bare gået ud og hyret folk til det, du ved, ikke? Ja. Eller hvis jeg havde 1 million, der lå og brændte i min lomme, som jeg ikke vidste, hvad jeg skulle gøre af. Så havde det været nemt. Dejligt nemt. Bare kreere det næste, altså investere i sig selv i virkeligheden. Ikke? Og det er det, der er hele pointen. Hvis du tror nok på dig selv, invester i dig selv. Og det er nogle gange hårdt at tage penge ud af egen lomme og lægge på sig selv. Men det er det bedste, du kan gøre. Frem for at lægge halvdelen til nogen, du ikke kender. Ja. Og især hvis du er ung, 18, 19, 20, starten af 20'erne, og du tror på, at de her mennesker har alle mine bedste interesser. Store virksomheder har deres bedste interesser. Ja. Altid. Ja, det er klart. Fordi det er business. Det er ikke personligt. Der er intet med dem at gøre som personer, at de ikke kan lide dig eller noget. Nej. De skal bare få det her til at køre rundt. Uden tvivl. Forstår jeg. Hvordan har det så været for dig, sådan, tillykke i øvrigt med din nye single? Tusind tak. Love Song. Sørg for at gå ind og streame. Den er faktisk rigtig fed. Mega fed. Den er mega fed. Den gror virkelig på en. Så jeg lytter til den mere end 2 gange. Er den på jeres playlist og fyr den af? Ja, helt sikkert. Vi vil rigtig gerne støtte Black
hans måde at gøre det på, fordi han gør det selvstændigt nu. Så we gotta support the artists. Jeg synes også, det er vigtigt det der med, at man snakker lidt om, hvad der resonerer med lytterne, men også det, der resonerer med sig selv som artist. Altså, det vi også har podcasten for jo igen, det her med også at lære dig at kende, og især en ung en som mig, som bare tænker nede med det, så vil vi rigtig gerne lære dig at kende. Hvordan startede du? Hvordan tænkte du, fuck, jeg skal lave musik og det nu? Altså, det er jo også lidt det der, det er lidt en sky at hænge over sig, ikke? At du ved, hvis jeg skal forklare, hvem jeg er, så den letteste vej, det er mig, der har været nede med det, ikke? Og det har man bare ikke altid lyst til, fordi igen, som sagt, jo, jeg er stolt af, hvad den har gjort, jeg er stolt af, hvad jeg har opnået, jeg er stolt af en masse ting, du ved, men det er bare ikke det, som der betegner mig allerbedst, synes jeg. Men for at besvare dit spørgsmål, hvorfor fik jeg lyst til at lave musik? For at gøre en rigtig lang historie kort, så jeg 8 Mile. Hvad har noget? 8 Mile. Eminem. Eminem's 8 Mile. The birth of him. Og det vækkede et eller andet ind i mig, som jeg tænkte, det kan ikke være sandt. Og jeg har altid været god med ord. Min mor, hun er en ordekvilibrist uden lige, og der er ikke noget, hun ikke kan stave til. Og hun har altid lavet kryds og tværs og sådan noget, og jeg har altid været meget sådan, hun har været meget efter mig, hvis der er noget, jeg ikke... Og jeg har altid spurgt mig ind til, du ved, hvad betyder det der, hvad betyder det der, hvad betyder det der? Så du ved, det danske sprog, det fascinerede mig, og generelt alle sprog fascinerer mig. Alle kulturer fascinerer mig, så det er sådan, det gav bare mening, at jeg skulle noget den vej, som der ikke handlede om at slås. Det var lidt, du ved, skolevejen, det kedede mig rigtig meget. Og det var så ikke så meget, fordi at jeg havde svært ved at lære eller noget. Det var bare det der med at sidde stille og stige ud klokken 8 om morgenen. Så jeg er ikke engang vågen endnu. Hvordan skal jeg sidde og følge med i noget som helst, som du siger, som der ikke interesserer mig? Ja. Men sproget, der kunne jeg mærke, at det kunne man lege med, det kunne man twiste, det kunne man få til at hænge sammen på måder, og man kunne fortolke alt muligt, og man kunne forklare alt muligt på alle mulige måder, og det fascinerede mig. Så da jeg så 8 Mile, og jeg blev introduceret til freestyle, der blev jeg meget sådan, okay, jeg ved godt, det er optaget. Så det er ikke noget, han har stået og fundet på on the spot. Men så laver du lidt background på Eminem, og så ved du godt, at han har gjort det on the spot. Ja. Og dengang, der var MC Fight Night også rigtig stort i Danmark. En freestyle-konkurrence, vi havde her. Og det lyttede jeg også super meget til. Og der kunne jeg godt se, sådan nogle af dem, synes jeg jo var, wow. Og det var måske bare Mikkel nede fra Vesterbro, som der var vanvittigt til det, ikke? Men det var kæmpe idoler i mine øjne. Så det gik fra, og så har jeg altid haft en lille bitte smule klæbehjerne, så det der med at høre musik, jeg lærte rigtig, rigtig hurtigt. Ellers så spolede jeg tilbage nok gange til, at jeg forstod nøjagtigt, hvad de sagde. Og det var det samme med de her clips inde på YouTube, at hvad sagde han til ham? Det var sygt, gå tilbage, indtil jeg kunne dem udenad. Ja. Og derfor så tror jeg bare, at så begyndte jeg bare selv at prøve, og dengang du kunne ikke bare finde et beat. Det var Kazaa-tiderne og sådan noget, ikke? Så du skulle downloade et beat, og du sidder og ventede i fucking 2-3 timer, på den der fil, den kom ned, og så var det ellers bare Still Dre, og så prøvede man lidt, ikke? Ja. Og så tog jeg det over til skolen, i skolegården, og prøvede lidt af der, og det kunne jeg se, at fra jeg begyndte indtil et halvt år senere, så hang folk ud af vinduerne, og de lavede kæmpe rundkreds, og rektoren kom ned og sagde, det må I ikke, I skal ikke stå og snakke sådan om hinandens mor. Og så nej, det var forkert, det ved jeg godt. Men det var ligesom, det var en nyt frirum, en ny måde at udtrykke sig på, hvor jeg måske havde lettere ved at ty til det, som unge drenge gør, mobbe eller slås, eller sådan nogle ting, ikke? Ja. Så det var en lidt mere sober måde at udtrykke sig på, selvom man i realiteten stod og svinede hinanden til på det groveste. Ja. Og det var lidt der, min musiske rejse, den startede. Og jeg freestylede kun. Jeg havde aldrig skrevet et rim. Okay. Indtil jeg var måske, jeg har lyst til at sige 16-17 år eller sådan noget. Så begyndte jeg stille og roligt at skrive noget for andre. En af mine gode venner dengang, så begyndte jeg at sidde og skrive sange, for han var lidt mere melodisk, han sang lidt mere. Og der kunne jeg bare se, at det var ligesom min force, skal lige siges, størstedelen af alle mine venner har aldrig været danske. Fordi at jeg var så optaget af andres kulturer, hvor andre folk, de var sådan lidt, okay, hvad er det der for noget? Det gør mig faktisk lidt bange. Ja. Der stormede jeg bare mod det der ting. Hvad er det for noget? Sådan, lækker mad og krydderier. Og
sjov musik og alle de her ting, du ved. Det tændte noget ind i mig, så jeg har altid søgt den der vej, og jeg har altid været meget interesseret i, hvad kan du? Og lige snart det begynder at omhandle musik, så kan du lave et beat ud af beatbox. Okay, så skal jeg nok levere nogle rim til, eller et eller andet, ikke? Så det hele startede med freestyle, og så begyndte jeg stille og roligt at prøve at sætte lidt ord på, prøvede at skrive lidt på engelsk, fordi det synes jeg, det virkede nemmere. Og så prøvede jeg på dansk, hvilket er meget mere kompliceret, fordi dansk sprog, det er bare... det er bare kartofler, altså. Det ligger bare ikke altid godt i munden. Men, det tog mig ret mange år, før at jeg kunne acceptere at lytte til rap på dansk. 100. Fordi jeg synes, alt lød bare cringe. Og det var ikke fordi, altså, jeg talte jo flydende dansk selv, det er ikke det. Men det var som om, at fordi det ikke var original på samme måde, indtil at man rent faktisk fik en kultur på nogle af de der ting. 100. Og at man så brugte ord, som folk så bruger, og de kommer jo for det meste fra udlandske 100. mennesker, altså alle de der ekstra spices, musik kommer på, som er blevet en del af ordbogen i dag også, ikke? Inshallah, sådan noget. Det er måske meget godt, at vi har omfavnet det. Nu er det noget andet, føler jeg, men det tog mig i hvert fald, jeg tror, 4-5 år, før jeg blev sådan, nå okay, der er noget af det, der egentlig er godt. Det tog også meget lang tid, men jeg forener mig med det på en eller anden måde, fordi jeg havde ikke andet at lytte til. Jeg har altid været en kæmpe rap-nørd, men der var det mere engelske ting som Fabulous og Fat Joe og sådan nogle ting, hvor jeg tænkte sådan, okay, det er vanvittigt, ikke? Og så herhjemme, så havde du, og igen, ikke for at sige noget ondt om nogen, alle dem, som jeg nævner nu, har banet vejen for, at mig og så mange andre i den her branche, ligesom du ved, har en mulighed i dag. Ja. Men før LOC for eksempel blev stor, Ja. der var der Jøden, Per Vers og så mange af de her, som der også har været freestyle-rapper før i tiden. Og det var meget dansk. Ja. Altså det var super dansk. Ja. Det var dansk rap. Det var ikke bare rap, det var dansk rap. Du ved, ikke? Så rigtigt. Og det kunne godt blive lidt tungt at høre på nogle gange, du ved, for en som der... Altså jeg hørte faktisk nærmest meget mere R&B, end jeg hørte rap og hiphop. Fordi jeg synes bare, det lød bedre. Og melodierne tiltalte mig lige så meget som et fedt rim. Især efter LOC og Johnson og sådan noget, så blev der åbnet lidt mere op for en ny vej. Og så kom alle de unge lige pludselig og tog hele branchen med storm. Ja. Og dengang, du ved, da mange af de her old heads, de ligesom var dem, der styrede gamet. Nu er de legender, men dengang, der var det jo kun dem. Ligesom en gang var det kun Medina, som der fungerede, du ved. Der var ikke andet end Medina, du ved. Det var det eneste, der fungerede, ikke? Så du ved, efter der ligesom blev banet lidt vej for det, der tror jeg også, at det blev lidt nemmere for ungdom at sluge. Det blev lidt nemmere at være en del af. Dengang, at de ældre herrer, de var på toppen. Hvis du havde spurgt mig dengang, hvem er den bedste rapper i Danmark, så havde jeg selv sagt, det er jeg. Ja. For jeg følte, jeg var meget bedre end dem alle sammen. Ja. Jamen selvfølgelig. Just den attitude, man skal have. Ja. Det bliver man nødt til nogle gange, du ved, ikke? Særligt som rapper. 100%. Og det var jeg overbevist om, jeg var. At musikken ikke kom ud, det var der så også grunden til det ude. Men jeg gik også hurtigt fra at have en drøm om at skulle være artist, til at møde dem nede i Flex Music, og hurtigt se, at jeg havde nok en force, som de ikke havde. Og så agere som sangskriver. Det er ligesom, når du hører noget, jeg kunne forestille mig, ligesom hvis du hører et DJ-sæt, eller du ser en video, eller en dans, eller et eller andet, og du tænker, hvis jeg fik lov at pille ved det der, så ville det blive sindssygt. Er du? Og det var lidt sådan, jeg havde det, du ved. Når du hører noget, der er godt, men ikke så godt, at du ikke kan gøre det bedre, så kan man ikke lade være. Og som sagt, jeg kan ikke lade være med at sige noget. Så jeg tror bare, jeg hoppede hurtigt i den rolle, selvom jeg aldrig rigtig havde skrevet en sang, at lad mig gøre det her. Og så skal vi nok, du ved. Og så ved jeg, at i Danmark, folk de elsker satire, de elsker humor. Ja. Så noget af det første, jeg skrev, som der blev et hit, det var... Jeg giver dig vibration som en dildo. Det er det, der gør det dansk. Og det blev kæmpe hit. Ikke på charten, fordi der var ikke noget rigtig chart dengang på samme måde, du ved, men det gik amok på YouTube. Ja. Det blev kæmpestort. Ja. Og knægten var været 14 år dengang, ikke? Okay. Og siger sådan noget. Ja. Så det er klart, at folk tænker, hvad skete der der? Ja. Og jeg skulle diskutere med hans bror omkring, hvorvidt hans 14-årige bror, han må sige dildo, ikke? Og så siger, jeg lover dig, det kommer til at fungere. Ja. Og det gjorde det. Det gjorde det.
Ja. Det er også mentaliteten. Jeg ved også, at meget sådan lidt halvvulgært og sådan, ja, der hvor man faktisk får sagt nogle ting, man normalt ikke vil gøre, med mindre at man var sammen med drengene. Eller kun var sammen med pigerne. Ja. Det er det der aha-øjeblik, som mange de også jagter. Du ved ikke, at hvis du kan få folk til at stoppe op og tænke, hvad sagde han der? Ja. Så ved du, at det har et eller andet. Det har fordi den har den der aha-oplevelse, ikke? Ja, helt sikkert. Men altså, det der med, at det startede med freestyling, det er jo noget, vi kommer til at sætte lidt på prøve lidt senere. Vi har gjort et par udfordringer klar til selveste Black. Men før at vi laver udfordringerne faktisk, så har vi i dag fået æren af at få Subhan fra Grillers på besøg igen. Vi har haft ham på besøg nogle episoder siden med Hassan Shah, og der var maden hjernedød god. Så er der selvfølgelig nogle items, som vi ikke fik muligheden for at smage, men jeg har requestet noget til mig selv, fordi den har jeg ikke fået smagt endnu. Og så tror jeg, at Subhan han har dedikeret en eller anden ret til dig, men ham skal vi se lige om et kort øjeblik, så vi får smagt lidt på hans mad og snakket videre. Glæder mig, jeg har ikke spist hele dagen bare for det her. Hey! Ja, jeg har også fået maden. Jeg har også fået maden. That's why I'm here. I don't know about you guys. Helt sikkert. Altså, der er ikke så meget at sige. Hvad har du med til os? Jeg har en Peri Peri Prime med til Saima. Hun havde sådan special requested den i dag, så var sådan fair nok. Jeg tror, Hassan snakkede meget om den sidste gang. Prøv her, og det kæmpe shout-out til Hassan Shah. Tusind tak, fordi han var med sidste gang. Men det var måden, han snakkede om den der Peri Peri Prime? Ja. Er det den hedder? Ja. Med Cheetos, så var sådan, at jeg følte mig lidt snydt. Så var jeg sådan, I need to try that today. I get that. Så vi har vores Peri Peri Prime derovre. Så har vi vores steak sandwich med, som er også super populær. Det er der, vi bruger flankstekken, som jeg snakker så meget om sidste gang. Nej! Ja, så i stedet for en loaded fries den her gang, så lavede jeg en steak sandwich her. Damn! Og så, fordi vi har Black med, og det er jo en big man, så vi skulle have en Grand Slam med. Som er der beef, og der er en veggie patty, og der er et æg i, og der er noget bacon i, og så tror jeg faktisk også, at han har snedet sådan noget halloumi i stedet for onion rings, fordi de bliver lidt bløde engang. Ja. Så jeg tror, han har smidt noget halloumi i stedet for til dig. Jeg synes, du skal prøve at have nogle vegetables og lidt ost og lidt af hvert. Taking care of me, man. I like it. Jeg tror, Black er en rigtig foodie. Det tror jeg også. Det gætter jeg på. Fuldstændig. Altså, jeg er sådan... mange af mine venner i lang tid, de kaldte mig fuglen, fordi jeg ikke spiser særlig meget. Nej. Det er jeg kommet efter til gengæld. Virkelig meget. Ja. Men så bare fortæl lidt videre omkring din retter. Så vi har jo fået 2 nye glazes / toppings til vores wings. Den ene er hot honey, og den anden er en spicy buffalo. Den er ikke, jeg tror det er hot buffalo, vi kalder den her, fordi vi har allerede et spicy buffalo. Ja. Så den udgår, og så laver vi den, der hedder hot buffalo i stedet for. Okay. Og der har vi lavet den med en amerikaner, som har siddet og nørdet det med os, fordi han er jo helt det her, vi snakker West Coast, sauces-typen, så vi har nørdet lidt med ham. Totalt cool fyr. Ej, jeg elsker måden, I vil gøre det så autentisk, at I har brug for en person, der har de smagsløg og forstand på det. I love that. Yeah. Det er derfor, I skal ind og besøge Grillers. Det er virkelig fantastisk. Hvis de ikke har gjort det sådan sidste episode, så gør du nu faktisk. Ja. Jeg fortrød, at jeg ikke er kommet før. Men du har hørt om os. Ja, jeg har hørt om os. Min ven Sins, han sagde til mig, det er vanvittigt. Og jeg ved, hvis han siger, det er vanvittigt, så er det fordi, det er vanvittigt. Han har også været forbi nogle gange. Ja, præcis. Ja, han er ven af hus efterhånden. Ja, det er det, du ved. Han har også han har god smag. Film og mad, der ved jeg, hvem jeg skal ringe til i hvert fald. Helt sikkert. Jeg glæder mig til det igen. Guys, det igen. Det er flankstegen. Det er flankstegen, som nu fortrød jeg mit valg, for det var min favorit. Vi skal det bare op. Jeg vil gerne undskylde på forhånd, hvis jeg ikke er køn, når jeg spiser, men det er... Det er bare squeeze noget, så bare godt. Der var en hel måde at gøre det på. Kan du lære Black det også? Så basically, det der med burger, det slår jo ud. Kan du følge mig? Ja, lige præcis. Og når du så tager en bid, så din lillefinger, den presser du bagud. Ja, lige præcis som en stør. Ja. Professionel. Let's go. Okay, hvordan jeg gør det her? Hvor? Hvad er det her? Er det godkendt? Er du sindssygt? Det har I prøvet før, hva'? Er du gal? Så hele konceptet, som vi også snakker om, er jo det her sportstype. Det er derfor, den hedder Peri Peri Prime, for det er næsten en prime lige nu. Steak Showdown, og vores steak sandwich har også nogle navne. Det her det er The Grand Slam, fordi at, den er stor. Everything. Så den har lidt af, eller meget af det forskellige. Den er toppet med vores egen homemade griller sauce.
som vi kun laver på én måde. Okay. Der er faktisk kun en, der får lov til at lave den, når det er. Det er kun en, der får lov til det. Yeah. So please don't let anything happen to that guy. Fordi han er den eneste, der har mistet den indtil nu. Wow. Ej, hvor godt. Det smager virkelig godt, og jeg er positivt overrasket over, at den her peri peri, den kan også noget. Ja. Kan meget. Den kan meget, ja. Hvad synes du om din... Ja. Den er wow. Snasket. Nej, jeg kan ikke... Nu tror jeg faktisk, jeg har tabt over det hele på min bukser nu. Jeg kan ikke få noget at spise. Men hvad er det ham, der med? Han siger East og West. Er det de stærke? Ja, og så tager du ranch-saucen, som vi er rigtig stolte af os. Ranch er jo sådan en rigtig amerikansk ting. De bruger ranch til alt, salater, steak, freaking pomfritter, bare chips bruger de også en ranch til. Så en af mine største ønsker, det er altid at være med i det der, hvad hedder det? Hot? Hvad hedder det der, hvor de sidder og spiser wings? Ja, jeg ved, hvad du mener. Ja. Altså, jeg er en sokker for alt der er spicy. Okay. Say less. Skal du komme forbi os, jo? Så den ene, som sagt, er hot honey, den anden er hot buffalo sauce. Bro, hvad er det her for noget, altså? Wow. Guys, prøv at tage en herovre. Den skal lige smage. Det æder med en god wing. Så jeg normalt spiser ikke med andre, vel? Jeg håber, det er okay at trække. Altså, jeg har også en sokker for det her. Jeg har også en virkelig sokker for det. Det er ranch, Og normalt så er jeg ikke så meget til fingermad. Fordi jeg har også det der, så bliver det lidt for greasy, du ved, ikke? Men det her... I'm gonna eat my fingers, wings man. er man nødt til at bruge fingrene. Og man er virkelig nødt til at bruge fingrene. Prøv at høre. Guys, prøv lige smage det her. Prøv lige smage det her. Ikke snyde jer selv. Du fik faktisk hot Det buffalo. er sindssygt. Vi kan godt proppe mere spice på næste gang. I got you, det husker jeg. Det er nok. Okay. Men jeg er også sådan en, du ved, jeg spiser chili under min ostemad Ja. om morgenen. Er det rigtigt? Damn. Ja, det er sådan som min... Okay. Næste gang laver vi en reel chili-udfordring, så. Jeg tror, det sygeste, jeg har prøvet, det var en, der havde en vingummibams med. Ja. Der var blevet sprøjtet med... Jeg kan ikke huske, om det var Carolina Reaper, men... Det var i hvert fald de sygeste. Og vi var 3 stykker, som der var sådan... Jeg kan godt lide spicy, jeg kan også godt lide spicy, jamen jeg kan også godt lide spicy. Og jeg siger, altså... Jeg vil ikke sige, at jeg tog den som en mand, og de andre de pev, men... Jeg græd ikke så meget, som de gjorde, ikke? Men det var sådan der, altså mine øjne, de var poppet ud af hovedet. Disclosure, vi får jo også Carolina Reaper wings også. Er det rigtigt? Ja, vi vil gerne arbejde hen mod the spices, og så også arbejde mod det søde. Ja, I'll be there. I'll be there. Helt sikkert, det smager virkelig lækkert. Wow. Grillers, hit them up. Jeg kommer ikke til at fortryde det, det kan jeg tage dig for. Jeg har nogle gange efterhånden. Og der kan du godt mærke også, jeg er glad for, at du siger, at det smager godt, men det er bare en helt anden oplevelse. Ja, nej, when the bun is hot. Ja, lige præcis. Det giver bare en anden effekt. Helt sikkert. Og man går midt ind til en koncert. Wow, det var en god aften der. Jeg tog et på væg. Jeg tog ind til væg midt. Det var rart faktisk. Ja, normalt så går man jo først ud og spiser efter. Fordi man er helt famished. Ja, men jeg tænkte, ved du hvad, jeg skal spise skagen. Ja, men det lavede nok en god bund. Var du nødt til at spise noget efter os? Nej, umuligt, jeg skulle hjem og sove. Jeg tror også, jeg sov godt i nat, kan jeg mærke. Du var sulten, var du ikke der? Det var jeg. Ja. Men altså, det her, det er også bare et bjerg af en burger. Fedt. I får noget for pengene, det vil jeg sige. Fedt. I kommer ikke til at gå derfra, hvor I tænker, jeg skal lige over han kebab. Nej, det er ikke sådan en sølle cheeseburger fra Nej. Nu med jer fra et eller andet sted. Ja, det er okay. Det er virkelig godt, det er virkelig nice. Tak. Og jeg elsker det. Men tusind tak endnu Det en var der gang. takker. For, Det var der takker. Tusind tak for mad. Vi ses Det var snart. så lækker, bro. Vi ses snart derinde. Det gør vi i hvert fald. Nej. Big man. Big man. Dejligt. Tak for det, guys. Det er mig, der takker. Tak så meget. Det var så lidt. Det var vanvittigt. Det smager sindssygt. Alright. Nu, vi har faktisk forberedt nogle udfordringer til Black i dag. Fordi du er jo et musikalsk geni. Et lyrisk geni. Og du sagde, at du startede lidt med din karriere med freestyle, faktisk. Ja, for 20 år siden eller sådan noget. 20 år siden. Okay, men så tænker jeg, giver dig 3-4 ord per vers, han har sagt, eller et omkvæd, eller hvad det er, du finder på til et beat, som Munib spiller, og så bliver det sjovt at se.
Så det er Bare please ikke råbe, he's choking! For at traume. Okay, så hvis jeg nu siger solbriller, den er faktisk ikke så svær. Og så siger jeg venner, og så siger jeg fjender. Jeg har rimet lidt, været lidt sød ved dig faktisk. Så de 3 ord, du bestemmer selv, hvornår de kommer ind i dit stykke. Solbriller, venner og fjender. Ja. Lad os prøve. Lad os prøve. Hey. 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 Må hellere se at skynde mig hjem igen, fordi mor kalder. Jeg voksede op, jeg fik en smuk datter. Alle sammen ved, når jeg fucking rammer scenen, så vibrerer alle de der store baller. Og jeg hopper på med mine solbriller, hoodie på, og jeg kalder alle mine venner for fjender. Det gør jeg egentlig ikke, fordi dem der kender, de kender. Er du mod mig eller med mig? Er du en ven eller fjende? Du ved godt, at hvis du vil mig noget, kan du komme igen. Jeg kan sende dig hjem i seng, og det gør jeg gerne. Alle ved, Blok han er en fucking stjerne. Wow. Var det der freestyle? Det var sådan man skulle tro, at vi havde planlagt det her, det har vi ikke. Ærlig snak. Nej, jeg troede faktisk, at du ville komme med nogle andre ord. Jamen ved du hvad, jeg tror bare, jeg skal gøre det lidt svært. Jeg prøvede bare at være sød. Det var også sødt. Venner, fjender, det rimer, solbriller, god vibe og sådan noget. Ja. Okay, så vi prøver noget lidt mere udfordrende. Okay, lad os prøve en gang til. Nu er jeg også ved. Okay, måske vi kan nå at lave en eller anden fed hitsang. On the spot. On the spot. On the spot. Okay, så jeg siger... det må godt være svært. Gascylinder. Gascylinder? Ja. Det kan også noget. Ja. Og hvis vi siger... Nu bruger vi et fremover, så siger vi araba. Okay. Okay? Ja. Jeg tror, jeg har lidt en forestilling selv om, hvor den skal gå hen. Og så Vin Diesel. Vin Diesel? Ja. Okay. Gascylinder, araba og Vin Diesel. Mhm. Let's get it. Den der, okay. Oh shit. Jeg kan gøre det hurtigt. Lækker. Hey, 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 hey. Kommer ind på klubben sammen med alle mine venner. Trykker hele vejen mod toppen som en gascylinder. Du ved godt, at selvom der ikke er plads vi finder. De kender Blokker, ham som alle de kender. Ingen vil sige det, men jeg ruller som Vin Diesel. Rykker hele vejen ind, det går 300 i timen. Hvad var sidste ord egentlig? Sejma, kan du sige det? For jeg kan ikke huske noget af det. Jo, jeg ruller op i min Araba. Har en stil, som ikke mange af de der andre har. Du ved, hvor jeg har det fra. Baba var nemlig en fucking rullesten. Jeg er en ud af en. Her er der ikke 2 af 1. Og du ved, Mun han dropper beatet. Alle som de kan lide det. Sejma, hun vil have det, så Blok han leverer hittet. Sindssygt bars, jo. Helt sikkert. Det er også der tabte. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med de her ingefær-shots. Så skal du tage dem. Faktisk, jeg taber stort. Jeg tager en med dig. Muni, vi tager... Okay, det her, vi skåler. Færd skal være færd. Okay, lad os se. Det her, it's a team effort, all of a sudden. Pludselig. Sindssygt, Blok. Det er jo rygterne taler fuldstændig sandt, jo. Bismillah. Hvis den 15-årige Henrik havde hørt mig nu, så havde han sagt, er du gal, hvor du whack. Ja. Jeg synes, det var rigtig fedt. Jeg Meget freestyle, hvis du gør det from the top, så kommer der til at være nogle fyldord. Ja. Og det kan jeg huske fra, du ved, dengang jeg freestylede meget. Jeg havde altid nogle ting, som man går tilbage til. For så kan du lige nå at tænke. Ja. Og inden vi satte os her, der sagde du noget med... Du sagde 3 ord, som der overhovedet ikke blev de 3 ord. Nej. Men du sagde neglelak, og så begyndte jeg at sidde og tænke, hvad rimer på neglelak? Sneglefart. De tog fejl af Blok. Der var mange ord, der lige pludselig poppede ind, og så siger du 3 andre ord, og så tænker jeg, shit, nu er det helt forfra jo. Ja, det var helt Så det var...
To the best of my ability. Det der var kun on the spot. eksempler. Ja. Det var kun eksempler for, at så du forstod, hvad lejen gik ud på. Men den nailede du jo. Altså, Tak. wow. Kæmpe hyldeskæmpe. Okay. Jamen, den næste challenge, vi har, fordi vi tænker, vi holder os bare til 2 sange. Nu har du krævet 2 hits til os. Jeg ved, hvad labelsene siger til det her. Men i hvert fald, den næste challenge går ud på, at vi har taget nogle af dine sange og remixet dem Okay. i 2 forskellige genrer. Nice. Så det ville være fedt, hvis det var, at nu hvor vi har switchet det op til et remix, at du hopper med på remixet. Okay. Ja? Så Slem igen. Er det den første? Ja. Slem igen. Remixet i 2 forskellige versioner, Mm. som vi godt kunne tænke os en live optræden af. Så jeg skal bare synge med. Du synger bare med. Din vokal er også lidt i baggrunden, Okay. så det er lidt smid. Måske vi kan skrue lidt ned på vokalen. For vokalen, helt klart. Vi prøver. Okay. Shout out to JJ Paolo. Slukker telefon, ikke mere bip bip, gider ikke hendes tip. For jeg er i min zone, lidt weed, mit team, et beat, det er fint. Så snakker vi mit sprog, giv mig det jeg kan lide, lad det blive beskidt. Jeg kan alligevel ikke sove, jeg er på til i morgen, tager det skridt for skridt. Det der hovedspring i hendes hvad fuck vil du gøre ved det? Jeg er beskidt, motherfucker, jeg er beskidt, skidt med det. Der kom den. Er det mig, der har glemt noget? Jeg ved det. Jeg er beskidt, motherfucker, jeg er beskidt, skidt med det. Jeg tænker dig ned mig op. Jeg ved, jeg godt kan være lidt for offensiv, men bitch, ikke dræb min vibe. Lad mig fucking leve, lad mig lige fucking leve. Jeg har ikke brug for dig, lad dit dobbeltliv, siger jeg. Hey. Tror du er min mor? Du elsker at overdrive, men ingenting er som du tror. Sindssygt. Sindssygt. Jeg skulle ikke til at sige til ham, switch over til Paulus værelse, du kunne være sjovt med sådan en. Nå, ja. En ping-pong. Sindssygt remix. Er det ikke nice? Fucking fedt. Jeg tror, vi udgiver det på vores. Burde man. Vi laver Det er jo en video. federe nok end det der. Det er jo det. Den næste kan også noget. Ja. Altså, vi sad faktisk og brugte noget tid på det i går, og lige finde de rigtige beats, som fik din sang til bare at lyde lige så gode som originalen. Jeg synes, det var mega fedt. Det kan noget. Lad os prøve den næste. Men mega fedt, at du lige kunne switch up the vibe. Det var meningen. Prøver. Okay, lad os prøve det næste. Spændende. Ja, det. Altså, sjovt at høre sin musik på en anden måde. Ja, er du sindssygt. Ja. Ja, præcis. Nu kommer til at have den her. Ja, hvordan Slukker telefon, ikke mere bip bip, gider ikke en strip. For jeg er i min zone, lidt weed, mit team, et beat, det er fint. Nu snakker vi mit sprog, giv mig det jeg kan lide, lad det blive beskidt. Jeg kan alligevel ikke sove, jeg er på til i morgen, tager den skridt for skridt. Det der hovedspring i hendes fisse, hvad fuck vil du gøre ved det? Jeg er beskidt, motherfucker, jeg er beskidt, skidt med det. Jeg tænker dig ned mig op, jeg ved, jeg godt kan være lidt for offensiv. Bitch, ikke dræb min vibe, lad mig fucking leve, lad mig lige fucking leve. Jeg er ikke for dig, lad dit dobbeltliv, siger jeg måske. Tror du er min mor? Du elsker at overdrive, men ingenting er som du tror, alle sammen sig det til mig. Haha, fedt. Du har været slem igen. Det er en banger. Jeg stemmer. I like it. Det er sikkert. Sindssygt. Dope. Det var Fucking nice, dope. ikke? Ja, den er fed. Jeg tror helt sikkert, at vi skal gøre det, Monique. Vi skal lægge de her remixes ud. Helt klart. Det var rigtig fedt. Er du med på en til? 100. Faktisk nede med det. Fordi det er det største sejr. Lad os prøve at se, hvad... Slem igen var også virkelig fed. Ja, det var den. Og jeg tror stadigvæk, der kan ikke... Jeg tror næsten ikke, der findes en privatfest i Danmark, hvor den ikke er på playlisten på et eller andet tidspunkt. Så rigtigt. Fuldstændig rigtigt. Særligt når jeg også er ude at spille. Ja. Den skal være på. Der er altid nogen, der requester den, hvis jeg skulle glemme den. Ja.
Og det er også nogle gange, når jeg har været ude at spille, du ved, fordi man har spillet dem så meget. Så nogle gange så tænker jeg, okay, jeg gemmer nede med det til sidst. Og så, du ved, når du har været helt op at ringe, og man har været igennem det hele, og man tænker, okay, de 20 minutter eller en halv time er gået, du ved. Så er det sådan, tusind tak for i aften, og så bliver folk sure på mig. Hallo! Du kan ikke gå endnu, hvad snakker du om, mand? Du har ikke spillet nede med det. Så, det er også rigtigt, undskyld. Jeg kunne godt forestille mig det. Ja. Jeg tror, det er sådan noget, der kommer til at sætte sig for altid. Ja. Men det er jo igen, du ved, tager du ud og ser YouTube eller whatever, du ved, og de ikke spiller det største hit, så det er jo klart, det er det, som folk de kommer for, ikke? Det er så rigtigt. Jeg tror kun, det er Beyoncé, der insisterer. Og hun vil godt være sådan, nej, det er kun fra mit nye album. Ja. Men det giver også mening, fordi in the business, du ved, hvis du ikke tager ud og spiller med sangene, så får det ikke lige så meget liv. Men det har hun og så mange andre også bare fået høvl for, fordi at man forventer jo, når du går ind og ser Beyoncé, at der kommer Where are my single ladies? Og alle de her hits, så hvis de ikke kommer, så er der sådan lidt, ja okay, du havde fede numre på pladen, men det er stadig ikke det der. Ja, det er rigtigt. Og det vil altid hænge over mit hoved også. Hun har ligesom ramt alle mulige forskellige generationer, fordi hun lavede musik til den era, og så til en anden era. Exactly. Og sådan blev hun bare ved. Og sådan, du ved, jeg tror, Madonna har forsøgt at gøre lidt det samme. Ja. Og jeg synes, langt hen ad vejen, så lykkedes det hende. Indtil det, til sidst, så var det som om, at det krakkelerede. Ja. Fordi det blev for syntetisk på en eller anden måde. 100. Jeg elsker Madonna for den, hun er. Ja. Alt det der ekstra fyld på, jeg tror, det er presset fra, fashion industry. 100. At man skal se ud på en bestemt måde, ikke? Og så tror jeg også bare, du ved, når du har været i gamet så lang tid, ikke? Det der med at genopfinde sig selv 20 gange. Ja. Jeg synes, det er svært nok at gøre det én gang. Men hvis du har været, du ved, i gamet i 30 år, og så skulle til at tænke sådan, jeg har jo skrevet det hele, jeg har jo, du ved. Og det, nogle gange så kan det også bare virke, du ved, lidt for. Der er mange, der godt kan høre, hvis du ikke selv har skrevet dine sange, hvis du har været vant til at gøre det i hvert fald, ikke? Så folk, de vil også bare gerne have noget autentisk. Og sådan har jeg også altid været selv. Jeg har altid gået meget op i, det er min pen, der skriver. Dermed ikke sagt, at hvis der er nogen, der kunne skrive et sindssygt omkvæd til mig, jo, så vil jeg da med glæde ud collaborate, men det er en af de ting, som jeg altid har gået meget op i, at jeg skriver mine egne ting. Ja, helt sikkert. Det er også jeg tror, du har fuldstændig ret i det, der gør det fedest, også når du synger det, for det kommer fra et sted inde i dig. Ja. Men mega fedt. Altså nu ser vi lidt frem til, hvordan Nede med det bliver fortolket til nogle andre genrer. Når du er klar, DJ Moonbabes. Aha. Vi glemmer aldrig den her pige, som hedder Mette. Mette, hun var nede med det. Ikke den smukkeste i skole, men hun blev til det. Nye syn i byen, alle de var nede med det. Pigerne, de dissede med det, for drenge elskede med det. Aldrig nær med den, derfor alle kendt med det. Men ingen kendt med det, som jeg kendt med det. Så lige igennem med det samme. Hun var ikke længere den, hun var engang. Nej, hun hang ikke længere ud med de samme. Nej, for hun ville have det hele med det samme. Hun kunne ikke holde sig til en af gangen, nej. Hun er en stor pige nu, hun tænker ikke som en stor pige skulle. Hendes mor og far, de sagde rolig nu. Hun var ude derfra på 0,2. Der var en gang sådan der hed Mette, og Mette hun var nede med det. Så alle sammen vi var nede med det. Selv alle vidste alle de var nede med det. Hun var stadig nede med det, for hun var nede med det. Nede med det, nede med det, nede med det. Mette hun var nede med det, for hun var nede med det. Nede med det, nede med det, nede med det. Mette hun var nede med det. Helt sikkert. Det er også den kan også noget. Ja. Nye clubbanger på en anden Fuldstændig. Godt være, jeg bare skal tage ud og spille ud af mine næste 10 shows. Bare, de får aldrig den originale. Jeg skifter bare den hver gang. Det kunne være virkelig sjovt. Ja. Du sagde give dem aha. What is that? Sindssygt. Så det der, det var fra. Han er pakistaner i virkeligheden. Ja. First Man, han er ret stor, men han er fra Holland. Okay. Så det er en af hans sange, som han har lavet med. Jeg kan ikke huske, hvad resten af crewet. En masse. Der er en masse med på det der track i hvert fald. Virkelig fedt. Men det var en fed vibe. Ja. Helt klart. Den sidste. Lad os køre den sidste. Den bliver lidt mere, det bliver en sexet med det. Aha. Den skal man nyde på en anden måde. Jeg glemmer aldrig den her pige, som der hedder Mette. Mette, hun var nede med det. Ikke den smukkeste i skolen, men hun blev til det. Nye syn i byen, alle de var nede med det. Pigerne, de dissede med det, for drenge elskede med det. Aldrig nær med den, derfor alle kendt med det. Men ingen kendt med det, som jeg har kendt med det. Så lige igennem med det samme. Hun var ikke længere den, hun var engang. Nej, hun
hang ikke længere ude med de samme. Nej, for hun vil have det helt med det samme. Hun kunne ikke holde sig til en af gang, nej. Hun er en stor pige nu, tænker ikke som en stor pige skulle. Hendes mor og far, de sagde rolig nu. Hun var ude derfra på 0,2. Der var en gang, som der hed med det. Hun var nede med det, så alle sammen vi var nede med det. Selv alle vidste, alle de var nede med det. Der var hun stadig nede med det, for hun var nede med det. Nede med det, nede med det, nede med det. Med det, hun var nede med det, for hun var nede med det. Nede med det, nede med det, nede med det. Med det, hun var nede med det. Det er en vibe. Det var også en vibe. Er du gal en DJ? Er du gal, DJ? Kæmpe kapitel til dig, bro. Tak. Det var fucking fedt. Virkelig fedt. Tusind tak. Altså, du har jo vundet i alt i livet. Du har også vundet alt her. Hvad sker der? I like it. Hvad sker der? Det var virkelig godt. Jeg kan ikke gøre det sværere. Altså, hvis du havde sagt det til mig, så havde jeg sagt, jeg skal lige have 10 minutter til at jeg skal lige høre det. Men det er fucking nice. Yeah, det viser virkelig professionalisme, og at så sidder du der og laver adlibs, hvor du lige synger lidt højere og sådan noget. Ja, du ved, når man har sunget den så mange gange, som jeg har, så det plejer jeg også at gøre at være ude og spille. Du ved. Det der med bare at synge den samme tone hele vejen, så kan man prøver at spice det lidt op. Nu spicede I det op, så tænker jeg, så spicer jeg det også lidt op. Ej, helt sikkert. Sindssygt. Virkelig godt. Virkelig, virkelig godt. Jeg tænker, at vi lige runder af, så hvis du kommer tilbage. Sindssygt! Det var en udfordring for os faktisk, for os to keep up with all that swag. Det var virkelig nice. I like it. Virkelig godt. Det var rigtig, rigtig sjovt. Vi tænkte nemlig også, det kunne være meget spændende at se om, fordi det er meget sjældent, at man hører sit eget nummer, som man krævede for 10-15 år siden, på en ny måde. 100. Men det er sådan noget, Moniba og jeg gør meget, altså det der med lige at isolere vokalerne til et andet beat, det fungerer rigtig, rigtig godt. 100%. Hvis man kan finde ud af det. Jeg har også hørt nogen, der slet ikke kan finde ud af det, og så er det ikke så fedt, vel? Men det var rigtig nice. Men nu er det jo sådan, at vi har fået spist lidt, vi har fået snakket lidt om musikindustri, vi har fået snakket lidt om det at være tilbage. Men ikke helt, jeg føler lidt, at vi skal høre mere om, hvad kan vi forvente, at der kommer snart, eller mere af, eller... Hvor ser vi Black hen over sommeren? Hvad tænker du? Er det den der elevator pitchen, hvor du hen om 5 år? Ej, altså jeg har gang i så mange projekter, og jeg føler, at jeg ved, at jeg har nok til at lave et album. Men det er det der, du ved, når du er independent, og du ikke har et stort label og en stor bank bagved dig, du ved, så skal man ligesom have tingene til at gå op. Men jeg håber på og satser på, uden at love for meget, at jeg har et album klar inden året er omme. Og så indtil da, så har jeg så mange projekter her og der, du ved, så jeg regner med, at inden for den nærmeste fremtid, så har jeg næste sang klar. Og så har jeg nogle collabs med nogle forskellige artister, som jeg også glæder mig rigtig meget til, at folk skal høre. Helt sikkert. Med nogle hjernedøde dygtige mennesker, som der slet ikke har fået den anerkendelse, føler jeg, som de fortjener. Okay. Både foran mikrofonen og bag knapperne. Sindssygt. Så, altså nogen vi kender, der bare ikke er blevet anerkendt nok, eller nogen... Ja, altså nogen kender I måske ikke rigtigt, og andre ved I udmærket godt, hvem jeg er, men du ved, det kommercielle gennembrud har måske bare ikke været der helt endnu, som... Du ved, det er ligesom, når du kender folk, som du kender dem, og hvad de duer til, og hvor dygtige og sindssyge, altså hvilke genier de er. Og det synes jeg bare tit, at du ved, industrien kan godt gå ind og blokke lidt for det, fordi at man hele tiden prøver at, man skal tilpasse sig, og man skal ikke tilpasse sig for meget. Og man vil også gerne undersøge nogle nye ting, og prøve nogle nye markeder af, og alle de her ting, men der er nogle nye rigtig spændende ting på vej. Og jeg glæder mig virkelig til, at folk de skal høre det. Vi glæder os også helt vildt meget, fordi vi ved, at du er så dygtig, og også til faktisk at fremhæve andre menneskers talent. Så jeg sender et Dropbox-link. Helt sikkert. Vi glæder os. Jeg føler, at du er kommet med så mange guldkorn, og jeg synes, vi har fået afsluttet mange af vores episoder med guldkorn til de nye, de unge i branchen, bare til folk generelt i branchen. Guldkorn, tips, råd. Hvad er det vigtigste, du har lært? Helt klart. Noget, du kan lære fra dig. Samarbejde med andre.
Lad være med at være for... Alt for mange kokke rundt om en gryde kan godt ødelægge suppen. Men hvis man ikke prøver at gå ud og arbejde med andre, så kan det kan også blive meget ensomt. Så, og ikke være bange for at række ud. Min største fejl i livet, tror jeg, eller i hvert fald i min karriere, det har været, at jeg er sindssygt dårlig til at spørge om hjælp. Sindssygt dårlig til at række hånden ud. Men jeg kan også se, at nogle af de mest magiske ting, jeg nogensinde har lavet, er, når man får lov til at samarbejde med andre, og man kan spare. Tro på jer selv. Lad være med at tro, at hvis første sang ikke går godt, så skal man give op. Du ved, det er et hårdt spil. Jeg havde lidt held i uheld med at ramme, min første sang så stort. Og det bragte nogle gode ting med sig, men det har også bragt nogle dårlige ting med sig, så bare bliv ved og lav en form for den vision, du har i hovedet. Følg den til dørs. Lad med at stole på alt, hvad folk i jakkesæt og habiter, de siger. Nej. Og så bare klø på. Du ved, hvis det ikke går i dag, så går det måske i morgen, og hvis det ikke går i morgen, så går det måske i næste uge. Ja. Men man skal blive ved med at tro på sig selv lige meget, om folk de siger, nej, det er ikke godt. Ja. Jeg har haft masser i mit liv, der har sagt, at du bliver aldrig til noget. og det har netop været en af de ting, som der har fuelet mig, at jeg skal vise jer, at jeg nok skal blive til noget. Du ved, ikke? Så klø på, og hvis I kan, gør det selv. Ikke gør det alene, men gør det selv. Gør det selv. Der er masser af mennesker i verden, som der meget gerne vil hjælpe, for nogen for ingen penge, og nogen for meget lidt penge. Du ved. Så hvis man kan gøre det selv, gør det selv. Det er meget mere rewarding i sidste ende, du ved, og sidde og kigge på det og tænke, ja, jeg klarer alt det her. Helt sikkert. Helt sikkert. Det var et rigtig, rigtig godt råd. Jeg tror også, det kommer lidt af det der med, at hvis man er kunstneren, og hvis kunsten kommer fra en inspirationskilde, som er inde i en, hvis der er nogle andre, der skal have en definitionsmagt over den stemme, der er inde i dig, så er det i virkeligheden ikke dig. Og der er ingen derude, på her. Der er ikke et label, der er ikke en A&R, der er ikke en booker, der er ikke noget som helst, som der kan definere, hvad et hit er. Det er noget, folket de afgør. Ja, det er også så rigtigt. Så hellere, i stedet for at sidde og vente på, at du har den ene rigtige sang, som der er nogen, der co-signer. Hvis du har 10 sange, smid de 10 sange ud, og så lad folket bestemme, om de er gode nok. Aldrig hold på ting. Jeg har en Google-drev og en Dropbox og 2 harddiske, der er fyldt med alt muligt, hvor jeg ved, der ligger så mange guldkorn på, som der aldrig kommer ud. Ja. Og det er bare synd. Og jeg har fået stjålet computer, jeg har fået stjålet telefoner, vi har mistet harddiske, du ved, computer, der er brændt sammen, du ved, alt er gået tabt, ikke? Lav det færdigt, få et hurtigt mix og master på. Tit behøver det ikke engang. Ud med det. Ud med det. Lad os lytte til det og se, hvad I har, ikke? Det er en gave jo. Faktisk 100. En gave at give. Og del den med folk. Præcis. Det er så synd, at du er den eneste, der får lov til at høre noget, som der måske kunne blive den næste store ting, eller noget, som endnu vigtigere, der er noget, der gør noget for folk. Du ved, bare en linje kan være nok til, at folk de forelsker sig i det, eller du ved, det bare taler til dem. Ja. Så ud med det. Lad med at holde på ting. Helt sikkert. Det inspirerer også mig til at lægge mere musik ud. Jeg siger bare altså tusind Vi siger tusind tak. Det er mig, der takker.